Jeg hedder Anthony Divers. Jeg hedder Anthony Divers. Jeg kommer fra Skotland. Jeg kom herop til Esbjerg i 78. Nu har jeg fisket siden jeg var 15 år. Når det hele fungerer, ikke? Så er det sgu skønt. Der er ikke så meget ly mere her på havnen. Vi er de her seks ejerboy. Jeg kommer fra Skotland. Så begyndte jeg at fiske herovre. Og det har jeg gjort siden. Købte jeg den her skib, så begyndte at fange hesterejer. Her i Vadehavet. Vi sejler søndag aften. Så snart vi kommer lige ud her, så smider vi grej over og fisker. Vi fisker meget dead end på land. Så langt dem vi kan komme. Sådan så herfra, ned til tyske grænse. Så hvis du er lidt uheldig, du kommer, når det fælder med vand, så bliver du sættende ind til højvand igen. Så det er ikke så rart, når alle andre marker de ligger ved siden af og fisker løs. Så kløver man selv godt nok i hovedet der. Fordi man er dumme sig, men sådan er det. Så lander vi om onsdagen som regel, enten i Bisanne, Esbjerg eller Romø. Så sejler vi igen og lander fredag morgen, så har vi weekend. Jeg hedder Anthony Divers. Jeg kommer fra Skotland. Sådan er det.